Hey, der er et sted på nettet, hvor du altid kan blive hørt. På Pointblog kan du blogge om alt, hvad du har lyst til. For at komme i gang, skal du bare begynde at skrive. Og hvis du løber tør for idéer, bruger du et af vores inspirerende emner eller temaer. Folk fra hele verden blogger hver dag. De har et fællesskab, hvor de deler, kommenterer og diskuterer deres holdninger. Bare skriv et blogindlæg, og du vil få masser af feedback med det samme. Du tror måske, at vi bare er endnu en bloggingside, men det er vi ikke. Det, der gør os unik, er, at du bliver belønnet hver gang du blogger og kommenterer. Vi belønner dig med point, som du kan veksle til gratis gaver på Pointshop. Du kan vælge mellem tusindvis af produkter. Du kan få næsten alt, hvad du vil, blot ved at bruge dine point. Og det er nemt at shoppe. Ingen fragtomkostninger bliver pålagt. Intet betalingskort behøves. Betal blot med dine point. Millioner af mennesker bruger allerede Pointshop, og hver dag får de noget for deres point. Nu har hun fundet et sted at blive hørt. Udtryk dig selv, vær social og bliv belønnet. Tilmeld dig Pointblog i dag.